hun er sammenlagt med 8 fejl, og den sted mod 24 har det 7-8. Stå stille. Adam, det er faktisk 2 nu. Nu skal du holde op med at prikke til mig. Det var til start nummer 10, Marvin Prostata. Vi beder start nummer 11, det tredje Hundgaard Thomsen, om at følge med med Adam, tilbage. stop. Start nummer 12, Camille Agerbo. Nej, men jeg vil heller ikke have det, så stop. Og på opvarmning, der er det start nummer 13, Pernille Aarhus Halsgaard. Stop så. Jeg synes ikke, det er sjovt. Sæt dig ned. Hvis ikke du sætter dig stille ned nu, så får du ikke lov at komme med, når vi skal afsted på søndag. Søndag til hvad? Til Stævne. Så får du lov at sidde i bilen. Nu sætter du dig stille ned.